Susanne, hun kommer så fra Herlufhuse. Oprindeligt så kom jeg fra Markfruen, der blev jeg født. Det er det gode sted deroppe, ikke? Som nummer 11 ud af, vi blev 13 børn, og så havde min far lidt, så alt i alt var vi 19. Og dem, der måske ikke kan huske det, Markfruen, det er der, hvor Lindehøj Kirke ligger nu, ikke? Ja. Okay. Og det var Herlev Kommunes husbilbarakker. Det gjorde vi nemlig lige nøjagtigt. Jeg blev født som nummer 11 deroppe, og vi boede sammen med en familie, hvor der var 8 børn. Og vi havde 30 kvadratmeter hver fælles lokum og køkken. Ja. Så børn har egen rum med fjernsyn. Ja, det skal de nok, men hvor der er husrum, er der hjerterum, så det har sikkert været et paradis at flytte ned på min Nordvej. Og mærkeligt nok, så har jeg har været alt det, man ikke skulle være. Min mor var sigøjner, og min far var klunser, og jeg havde en hulens masse søsken, men jeg har aldrig nogensinde oplevet din voppe. Men jeg tror måske også, at det var fordi, jeg havde 9 store brødre. Så heldigvis var nok mobbe mig. Jo, det ene med det andet. Ja. Det ene med det andet. Der boede lidt langt, så vi vidste i hvert fald godt, at der var mange børn i Oksen. Hvis man blev uvenner med en, så skulle man blive Ja. Jeg tror, det var ret i, at det kan der vækkes en god grund. Ja, men jeg tror heller ikke, at vi blev anset som for at være en familie, men for at være en klan. Altså, det har været rene mafia-metoder, mine store brødre har brugt for at beskytte os. Men når vi så snakker barndom og ungdom, så var det også et helvede at have alle de der store brødre, da man var 14 år. Fordi man kunne stort set ikke gå nogen steder, uden at man havde spioner med sig. Vi kunne ikke lave noget som helst, så havde jeg 10 store brødre, eller 9 store brødre efter mig. Så jeg skulle lige holde øje med, hvad jeg lavede. Men jeg har oplevet Herlufhuse som verdens navle og verdens tryggeste sted. Når jeg gik hjem fra skole, så stod fru Madsen op på toppen af bakken klar med en løbstang. Altså, hun vidste godt, det var ikke så meget løbstang, der var nede i vores. Og fru Poulsen, hun strikkede sokker og handsker til os, så vi ikke rent og frøs om vinteren. Og det er det miljø, som jeg har oplevet i Herlufhuse. Fru Madsen, var hun ikke børnehaveleder nede på banen? Det kan muligvis være, men hun var i hvert fald søndagsskolefrø. Havde hun en søndag? En anden kanal. Jeg tror ikke, havde fru Madsen selv nogle børn? Nej, tror jeg ikke. Jo, hende der på børn havde. Ja, men fru Madsen oppe på toppen af bakken, hun havde kun os. Det var selvfølgelig også rigtigt. Hun skulle smøre mange løbstander. Hvad årstal er det, du kommer? Jeg er født i 55, og vi flyttede til min Nordvej i sidste 55. Jeg har været et halvt års tid. Så du kan ikke huske tiden, Markfruen? Nej, det kan jeg ikke. Men mange af ungerne fra Markfruen flyttede jo rent faktisk ned til Herlufhuse. Og det der familieskab, der har været deroppe imellem de familier, der er fortsat faktisk dernede. Men vi skal ikke nok. Der er ikke nogen billeder af de her Markfruen. Eller barakkerne, som vi kan det. Jamen, jeg har snakket med mine venner, og der er både billeder, og der er også... Vi har også her på arkivet. Ja. Jeg har også set et billede fra Markfruen. Jeg tror, der er det enkelte billede. Men fodbold deroppe i Lindehøj Kirke. Men det virker lidt som, hvis man kigger i nogle af de der bøger og opslagsværker, der er omkring Herlev, at det er lidt sådan en sort plet i Herlev. Ja, det er der ikke. Herlev Kommunes historie. De vil helst ikke skrive for meget om den, altså. Og pigehjemmet også, ja, lige præcis. Ja, de er dog begge to omtalt i Herlev leksikon. Ja, men meget, meget kortfattet. Der står faktisk bare om Markfruen, for jeg har faktisk været inde og undersøgt det, at det blev lukket ned i slutningen af 60'erne. Andet står der ikke. Der er ikke nogen præcis dato, som der er med mange andre oplysninger omkring Herlev. Og det skete jo også successivt, altså ja. Der skulle have folk ud derfra. Ja, det er rigtigt. Vi blev bange for, når vi kom derop. Cyklen. Lige se den der Markfruen. Jeg var også et Og jeg var ved at dø skræk over pigehjemmet, fordi de der 4 smittet.
Men jeg tror nu nok, altså for nogle år siden, der havde Lindehøj Kirke, de havde et eller andet jubilæum. Og der udgav de i den anledning et lille hæfte om kirkens historie. Lindehøj Kirke er jo en selvbyggerkirke. Og den er faktisk bygget af stenene fra boligerne i Markfjorden. Ja, fordi der sad dem, der nu var med til at bygge kirken, og det var jo dem, der boede deroppe og var en del af menigheden. De sad jo og huggede alle den gamle mørtel af stenene, og så byggede man Lindehøj Kirke af det. Og jeg mener, i det der hæfte, der er et billede eller to af Markfjorden. Jeg skal prøve at se, når jeg kommer hjem. Jeg har set Viven i det. Ja. Jamen, jeg har også set et par billeder deroppe fra. Men jeg tror, det er de samme billeder, der går igen og igen. Ja, det er det også. Men nu stod vi og kiggede telefonbøger. Og der fandt jeg min fars telefonnummer. Eller vores telefonnummer fra før jeg blev født. Og der står han registreret som boende på Elverhøj nummer 52, ja. Og ikke i nogen af telefonbøgerne står han registreret på Markfjorden. Det er det spøjt. Ja, det er. Ja. Det var ikke et sted, man boede. Det man blev opbevaret kortvarigt. Men jeg tror faktisk ikke, det var kortvarigt. Jeg tror faktisk, at det var på en periode af et par år. Ja. Jamen, havde man telefoner på Markfjorden? Kunne man få en telefon der? Jamen, jeg kan se, det er det samme telefonnummer, jeg har igen fra før Markfjorden, hvor de boede på Elverhøjen, og så til de flyttede til mit arbejde. Ja. Så nummeret har ikke været nedlagt, og min far levede jo også af at have en telefon. Så han har også haft telefon på Markfjorden. I Række har der mange, der havde telefoner dengang. Jeg kan da huske fra her, så der skulle folk i kø om morgenen for at telefonere på en tiger til lægen eller ringe til arbejde. Ja, ellers så stod de i kø nede ved os, fordi vi havde telefoner, vi havde fjernsyn, da vi kom. Vi havde bare ikke noget. Og hvad var det, du fortalte i går omkring varm vand, Susanne? Det var gas. Det må være bygas eller sådan noget lignende, fordi at på et tidspunkt, da min mor hun er højgravid og venter min lillebror, der har de ikke betalt gasregningen, og der kommer ham opkræveren, og vores fordør, den fandt, eller kunne ikke lukkes rigtigt, og så var der sådan en stok i dørhåndtaget. Og da min mor så skal åbne døren, så fjerner hun stokken og står med stokken i hånden. Og stokken har næsten været lige så stor som hende, fordi min mor var faktisk ikke mere end 1,48 høj. Og udenfor står der en gasmand, som føler sig forfærdeligt truet af den her lille højgravide kvinde. Så han gik, og dagen efter, der blev gassen ind til vores hus gravet op ude i Offerlund. Og der var 20 år, før de fik varmt vand igen. Indtil der blev etableret fjernvar eller oliefyr dernede. Så i hele min barndom har vi ikke haft varmt vand. Du ved ikke, hvad han hed, det der var for at lukke gas. Nej, men jeg kan ikke forstå, at han føler sig truet, sådan en lille menneske der. Nej, jeg tænker på, at jeg har kendt flere af de der fra gasværket, så jeg tænker på, at det var en, jeg kendte. Nej, det har jeg ikke nogen. Men han gik i hvert fald, og så fik de et brev om, at min mor havde truet ham med en stok. Stokkemetode. Ja. Det kan jo være, at han havde hørt om alle de store sønner, hun havde. Der kan til at stå bagved. Der er altså ikke nogen af mine brødre, ikke engang mine store brødre, der ikke er mine små brødre her, altså, fordi de var alle sammen lige så små.